Hvad siger du, Vitus Rujakitok? Altså tal fra Island, som I jo bruger som et godt eksempel i mange andre henseende, det viser, at 27,5% af turisterne de sidste sommer tog ud og så på hvaler på Island, og det er jo et betragteligt antal. Island har rigtig mange turister. Vil naalakkersuisut tage skridt til at beskytte lokale attraktioner, som eksempelvis hvalerne her i Nuuk, for at udvikle turismeerhvervet? Nej. Vi har ingen aktuelle planer om at, omlægge vores levevis af traditioner og kultur, for at man inden for måske en meget kort periode skal tilgodese nogle enkelte aktiviteter. Der må erhvervet jo, eller branchen jo også forstå, at man er nødt til at indrette livet efter, hvordan livet foregår i Grønland. Vi skal jo ikke omlægge hele vores fiskeri- og fangstkultur eller erhverv, for at der kan komme en båd eller to i en fjord. Sådan skal det ikke være, men der skal være en sameksistens på, at man understøtter og skaber de synergier, der skal til. Om det så udelukker det ene frem for det andet, det vil jeg ikke arbejde på. Der vil jeg tværtimod appellere til, at man kigger på, hvor de bedst udbyde de aktiviteter andre steder. Hvis det netop er pukkelhvaler, så er der en væsentlig større sandsynlighed for, at man kan se det eksempelvis i Maniitsoq, og det er måske der, at man bør satse på at fremvise hvalsafari, i stedet for at man skal tilrettelægge nogle særlige fangstperioder. Altså sådan mener jeg ikke, vi kan byde på vores eksisterende erhverv. Men det må jo komme an på en dialog. Okay. Men Vitus Rujakitok, det er jo jeres plan. Det er jer, der skal finde den 1 milliard på budgetterne ude i 2030, og det er jo her i Nuuk, I bygger lufthavnen og forventer flere turister. Men I er altså ikke parat til at gå ind og sige, nu må den her hvalfangst flyttes et andet sted hen. I må stadigvæk fange hvaler, men det skal foregå et andet sted. Jeg vil slet ikke gå ind i den diskussion, fordi jeg synes ikke, den er relevant for mig at prøve at lave om på hele fangsterhvervet. Det synes jeg må bero på prioriteringer på, hvordan vi ser på den del af vores tradition og kultur om at fange hvaler. Det må, jeg mener ikke, at det handler om at udelukke noget, men at man tilrettelægger aktiviteter, så det også kommer fangererhvervet til gode. Det er nok det, man skal arbejde efter. Ja. Men er det ikke svært at udvikle turismen, hvis man ikke vil gå på... Det handler jo netop om at omstille sig til et andet erhverv. Handler det ikke netop om at gå på kompromis med den levevis, man har, og så sige, okay, nu bliver vi nødt til at prøve noget andet, hvis vi skal have økonomi i det her? Jo, men altså, jeg vil slet ikke udelukke, at der er behov for at nytænke tingene, men ikke i forhold til at omlægge et erhverv for at tilgodese en sejlads til at sige på hvaler. Der må jeg nok sætte lidt mere perspektiv i tingene, og måske også proportionere, hvor sandsynligheden er størst for at sige på hvaler. Man kan se dem i Maniitsoq, Jon Krog. Hvad siger du til det? Der er ikke lagt op til, at det skal bakkes op af noget lovgivning. Hvad siger du til udmødningen her? Det er jeg selvfølgelig ked af. Nummer 1, så er jeg selvfølgelig ked af, at vores erhverv bliver sammenlignet med 2 joller og en lille fjord. For vi er altså ret mange flere, der laver ret mange flere penge på det. Det er nummer 1. Nummer 2, så vil jeg sige, at vi har ikke skudt de pukkelhvaler i 54 år, så det er ikke nogen omlægning af erhvervet. Den blev åbnet for kvoten for 4 år siden, og så skød man vores 19 standpladsvaler, vi havde her i fjorden, ikke, som det første. Så jeg er ikke særlig enig. Vi kan godt tage det til Maniitsoq, de trænger også til en turismeudvikling deroppe, men I skal bare forstå, der er så mange turister på vej herop, så det er ikke noget med at sidde og sige, nu skal vi have turister til et område eller til et andet. Der kommer så mange, så vi får travlt over hele linjen. Så hvis vi har hvaler i Nuuk, så får vi x 1000 besøgende i Nuuk. Hvis vi har dem i Maniitsoq, så får vi dem også i Maniitsoq.
Så at stå og sige, at lad os lige bare udelukke hvalsafari her i Nuuk, for så tager vi med Niitsuk, det er bare dumt, hvis vi gerne vil have nogle penge i kassen. Bjarne Lynggaard, KNAPK, kan det virkelig passe, at I ikke kan gå ind i en dialog her og så sige, okay, så fanger vi hvalerne et andet sted? Ja, man skal også tænke på, at der allerede er uddelt 16 koncessioner til turismeaktører rundt omkring i landet, som også berører vores medlemmer, som driver ørredfiskeri og jagt i de samme områder. Så hvis man også skal inddrage det her jagtområde, som ligger tilpas afstand fra vores medlemmer, så skal det jo en forhandling til, så skal det en kompensation til, for eksempel i form af et sted, man kan behandle fangsten længere væk fra byen, end det man ellers har gjort. Men kan I ikke netop bare skyde dem ud ved Kukøerne, som der bliver foreslået? Altså, hvalfangst, som jeg sagde før, hvalfangst foregår ikke med rigtige hvalfangerbåde. Det foregår med fiskefartøjer, som fisker resten af året, og som fanger hvaler nogle perioder af året. Og når det skal foregå ud, hvor der er høj sø, og det er store hvaler, vi har med at gøre, så skal det andre fartøjer til. Så det er ikke noget, man lige gør. Kompensation fra turismeerhvervet eller andet. Ser I nogle muligheder for det, Jon Krog? Okay. Det kunne vi sagtens forestille, især fordi beløbene ikke er så store. Altså, jeg ved, en af mine rejseagenter i USA, Wilderness Travel, mener jeg var, de havde ikke noget problem med at sponsere vores 2 hvaler hvert år. Jeg tror bare, at der er et andet ting også, vi skal huske på. Det er, altså, vi kan jo godt lide at spise hval, ikke? Altså, og derfor så kommer og sige, nu køber vi alle licenserne, vi har til hvaler. Så har vi et andet problem, hvis vi bare rejser, ikke også? Så det kunne vi godt. Det er vi også indstillet på. Thomas Mogensen, vi skal bevare kulturen, vi skal ikke ændre vores levevis. Dem, der kommer udefra, de må tilpasse sig. Hvordan ser I på det i Grønlands Erhverv? Jeg tror, det er en dialog hele vejen rundt, fordi altså, man kan ikke få nogen forandring eller lave noget udvikling, hvis ikke der sker nogle forandringsprocesser. Men det betyder jo ikke, at det er på bekostning af kulturen. Altså, vi kan tage Island, som du selv har nævnt som et glimrende eksempel. Island får noget, der ligner 1,5 million turister om året. Det har altså ikke kostet noget på den islandske kultur. Man har stadigvæk været i stand til at bevare de oprindelige ting, som man gør i Island, og den måde, man lever på i Island. Og det vil vi også kunne gøre her. Selvfølgelig vil jeg siger ikke, at der ikke er enkelte steder, hvor man må gå på kompensation, men man kan sagtens finde en mellemvej, hvor man arbejder sammen med oprindelige erhverv og nye erhverv. Og vi bor i et meget, meget stort land, der burde være plads til os alle sammen.